Prøv at se. Men de her turen lige hatcher det. Bare fordi du ikke vil lege med det. Fuck me over. Det skal kraftedeme bare væk. Det skal drikkes væk for helvede. Jeg ved ikke hvor lang tid siden. Ja, det er kraftedeme med mange år siden jeg har brækket mig. Når jeg har drukket. Kører du sidste gang? Sidste weekend? Det snakker du om. Den gang med Thomas, det kraft brække af mig, kraft mig ikke. Jeg var fandme med. Åh! Oh, det er fandme nogle gange palle. Ej, du lovede at gå i ting med, med nogen. Nu skal jeg lige spørge dækning. Kom så. Jeg er godt for helvede din fede originale special. Hvad? Hvad helvede var det? Ah, okay, jeg ved... nej, du kan da købe mig, nu kan jeg ikke se mere det. Det er sådan. Så ser jeg bare alt muligt fedt. Ja, sådan der. Ja, sådan der. Det kan man godt lide. Der er de dem, hvor bare patter. Men når du først skifter om til alle mulige lort, så giver vi ikke mere. Ja. Skal vi spille noget mix PCV? Hvor mange mod hvem er med? Er det ikke os alle sammen? Jo. Jo. Mig, Stefan, Fox, Bolle, Bjørn og Jonathan. Jason. Jason. Ja, Jason. Og så Effele. Nej. Jeg giver for mig ikke ham her. Hvad fanden nu vi gør med? Nej, tak. Jeg giver det ikke lov for stillebror med. Kom til med hele sky mig selv. Fucking pisse. Fuck var ham der var meget hård på bryst. Kom til med at se, han ligner kraftigt med en hule af. Ham der er den røde det, eller orange det. Prøv se, prøv se. Og så er det derovre for helvede. Er det der kraftedeme med en hulæb? Har det en orange idé? Der er ikke nogen, der kender en, vi kan låne en server i. Ja? Nej, desværre. Det var kraftedeme smart, det lige. Lige få en pige til at bakke på det andet og sige, elsk med mig. Altså, trække lidt ned i behovene og sige noget. Og så tager han en kraftig med ind. Jeg vil sige, det for, gør mig ikke nu. Er du kommet ud med kameraet? Det er kraftig mine bøs nu. Det er fem uge for døren. Ja, du siger bare, når du har nu. Hvis det er 55, så er det bare smid i stedet for nu. Da kæft, Kjelling. Steven, du kan tage det. Men så er det en helt anden sag jo. Det vælter ind med 5-5 kampe hele tiden. Men 6-6 er der ikke særlig mange, der spiller. Og jeg er slet ikke kl. 3 om natten. Nej. Er den kl. 3? Ja. Jo. Jeg får hjemme det. Så lad os spille noget 6-5. Skal vi kraft det med? Men lige drikke nogle bajer. Vi har lovet det. Den der kaste, den skulle være tom inden halv. En helhed. Ja, hvis du kan sove for disse. De bliver nødt til at gå ned og selv så. Skal han kraftigt gå om på for at sove? Jeg kunne bare gå hjem og se hvordan det gik. Nu er det jo røven. Hvad er de? Ja. Jeg tror fandme ikke der findes nogen Brobi mand der kan finde på sådan noget. Jeg siger du kunne ikke få noget Brobi. Men jeg er fra Ollerup. Hvad siger han? Det tror jeg heller ikke selv han ved. Jeg siger jeg er fra Ollerup. Ollerup. Otterup. Otterup. Ja, O-T-T-E-R. U-P tror jeg det er stavet. Ja, U-P. Ja, Otterup. Det
Det er vist godt, du ikke skal ud og køre på knaller, hva'? Altså, du skal ikke støtte ligesom Bjørn bare, Bjørn. Jeg har kraftet med ikke været ude og drikke lang tid, mand. Ingen undskyldning, kraftet med lige gav med, mand. En fed bøs.